Yes, god aften. Det er ved at blive mørkt igen, du. Jeg vil være træt, fordi jeg har været i gang siden klokken 5:30 i morges. Klokken er 4:15 nu. Jeg vil uploade de sidste 8 videoer, hvor jeg så tegner den der cykelanhænger til min boks. Men at tanken med mit boks, det var jo altså også, at det skulle bruges, ikke den skal bruges til at bo i, umiddelbart, men den skal bruges til sådan en transportabel madbåd og sådan noget, en båd også. Man kan selvfølgelig sove i den også. Men jeg var i en tur til Netto sent i går, på sådan en råkold februaraften. Det blæser og mørkt. Forestil mig, at man var helt alene og hjemløs, og gik med sin rygsæk, hvor man skulle gå hen. Det er altså ikke sikkert, man har lyst til at sidde nede i parkeringskælderen hele nat, jo. Så man går rundt med sin rygsæk og en taske og måske en plastikpose, hvor det er ikke sikkert, man har lyst til at sidde i S-tog hele natten, eller sidde i en ventesal, S-tog eller alle mulige mærkelige steder, man kunne sidde i en parkeringskælder, man kunne komme ind. For eksempel under Lidl, hvor jeg bor, er der sådan en underjordisk parkering, der er læ for regn og sådan noget. Det er altså ikke sjovt at sidde der en hel nat, jo. Så det vil altså være luksus, hvis man ikke har nogen steder at gå hen og sådan noget, og have sådan en lille boks, som man kan krybe ind i og sidde i læ for regn og blæst og sådan noget. Man kan sidde og rode med sin mobiltelefon. Man kan altså sidde og se Netflix. Man kan gå på internet og sådan noget. Man kan sidde lille smule i lag. Man kan sidde lille smule privat. Det er sådan en lille mikro campingvogn. Så jeg skal også have lavet sådan en boks i sådan en, på sådan en trækvogn. For eksempel den der blå trækvogn. Man kunne købe til 1.800 kroner. Lave sådan en minimumsversion, som er så lille som muligt. Prøv at... Så den er her. Så lille, så koster sådan 1.800 kroner sådan en. Skal lave sådan en minibus, altså sådan en kasse der på 1,5 meter gange 1,5 meter og 75 cm bred. Det er sådan lige lidt voldsomt nok, jo. Det er sådan en, jeg snakker. Sådan en der trækvogn her. Den er så på tilbud nu, faktisk. Den er til 1.500 kroner nu for en styk. Det er hvad de koster så. Jeg har ikke, jo, du har jo kunne købe, du så, ja, levering, hvad den koster, og 45, der lige har købt den, så, men ikke, den er super god også til, så er det ikke bare sådan en boks, men som hjemløs, man kan bo i, altså, man kan også bruge sådan en lille boks, det man skal ned og handle i Lidl og Netto og sådan noget, man kan købe sodavand. Man kan købe 40, 50, sådan nogle 2 liters cola, så man kan hente 10 kilo kartofler og alt muligt. Så der er så sådan en boks. Man kan også, hvis man har små børn, kan også sidde inde i sådan en boks der, hvis man er på sådan en heldags udflugt. Hvilken en af colaen, jeg har åbnet? Det er vist den her, jeg har åbnet. Jeg må lige hellere bytte dem om. Nej, man kan også bruge sådan en lille mindre boks til et barn, en lille barn eller 2 små børn kan sidde inde i. Og man kan lave, det skal man også lave, man kan siderne kan åbne, så man kan lave det på den smart. Så det er også sådan en udflugtsboks. Der findes faktisk ikke i Danmark, men jeg har set dem i USA. Der findes sådan nogle sammenklappelige trækvogne, som man bruger på campingplads, hvis man skal ned med sin madvarer. Der findes nogle store nogle med noget halvtag under, hvor børn kan sidde ind under. Dem har de ikke i Danmark. Det er sådan nogle trækvogne, man bruger, hvis man skal på stranden og sådan noget. Eller på skovtur med små børn.
Så de kan sidde, når de bliver trætte af at gå, og sådan, så vil de sidde op i vognen og sidde og sove. Og sådan. Man kan også have en køleboks og mad og ting og sådan noget. Sådan en, der, sådan en trækvogn. Nej, det er bare sådan en trækvogn, der kan folde sammen, og så er der sådan et, et tag, en halvtag under i stof. Selvfølgelig der er selvfølgelig i stof, det er ikke et træplade. Så man forestiller sig, at man var, da jeg var nede i, jeg var nede til Netto i går aftes, så nu er hjemløs, hvor skulle man gå hen? Hvor skal man sidde hele natten? Det er jo selvfølgelig ikke sikkert, hvis man er træt og sådan noget, det er ikke sikkert, man har lyst til at sidde i indkøbscenter 10 timer. Fra kl. 8 om morgenen til 10 om aftenen. Altså ikke sjovt at sidde på en bænk. De har jo, ved jo godt, der er mange hjemløse, og der er så ikke sådan nogle lækre. Jeg tror ikke, der er sådan nogle rigtig lækre behagelige bænke der. I sådan nogle offentlige indkøbscenter, hvor man kan sidde og slappe af og læne ryggen. De har med vilje lavet, de laver med vilje bænkene mega korte, hårde og ingen ryglæn, så man sidder mega dårligt. Man kan lige gide at sidde der 20 minutter og tjekke sin mobil og sådan. For de ved godt, der går mange hjemløse rundt. De laver også bænkene med vilje, laver de kort, men de laver dem så kort, man ikke kan sove på dem. Når de designer og de rister sådan noget, hvor der kan ligge hjemløse, der putter de sådan nogle metaldæmser på, så man ikke kan lægge der. De gør det med vilje. Og busstopsteder og sådan noget, man kan ikke lægge der. De gør bænkene super kort, så man ikke kan lægge der. De gør bænkene 1,20 meter lange eller sådan noget. Så man altså ikke kan lægge der. Fordi også i USA, der flytter folk, altså inden du ser det hjemløse i USA, der flytter de nærmest ind i busstopstederne. Du har sådan et læskur busstopsted med nogle lange bænker og sådan noget, så flytter folk altså derind med deres indkøbsvogn, og så kan de jo komme i læge fra læge for vind og vejr og sådan noget, så kan de jo sidde der. Så bor de jo nærmest sådan et busskur. Så, nej, sådan en, sådan en trækvogn der. Det er i hvert fald til 1.500, men det koster så normalt 1.800 sådan en her. Sådan en der uden sider på, og så sådan en lille boks. Altså en lille boks, men nu er jeg sådan en stor mand på 100 kilo. Så man har sagt, det er så, det er jo så bredden, der skal bare være max 75 cm bred, fordi så kan det altså komme igennem. Der er 77 cm mellem her, men det er så bedre, så de der, der er sådan en kæmpe forskel, om det er 70 eller 75 i sådan en lille boks der. Nej, jeg har jo jeg har prøvet, og nu har også taget mange kilo, jeg har taget 2 kilo på sidste måned, nu også taget, jeg skal veje mig i morgen, jeg skal tage 2 mere kilo, så min vægt er på vej op, så jeg har svært nu ved at ligge og kravle rundt på gulvet. Så vi har målt det mange gange, jo. Men altså, du kan ikke bare måle en meter op, du skal lige trække 3 cm fra til plade og sådan noget. Hvis nu boksen er en meter høj, så skal du lige trække 3 cm fra til selve pladerne, slag og bolde og sådan noget ting. Så jeg vil godt lige hente mit målbånd igen, men jeg gider ikke, jeg er træt nu. Jeg gider ikke kravle rundt, jeg har gjort det mange gange, jeg har jo lavet, men bliver nødt til at lave sådan en miniboks. Jeg er nødt til at lave en, en miniboks. Hvor man kan absolut nogle minimum, man kan holde ud og sidde ind i. Det er mindst 100 meter høj og 70 cm bred og så 1 meter 10 lang eller sådan. Altså minimum en boks, der er, man kan, altså minimum man kan sidde og, med sin ben sådan her på. Det er så ikke sjovt at sidde sådan, du kan ikke sidde sådan her 10 timer. Man bliver nødt til at kunne bevæge sin ben på blodet, men man kan ikke bare sidde sådan her 10 timer. Det er jo ikke til at sidde sådan helt. Altså du kan sidde meget kort med benene sådan her. Det er 92 cm. Det her det er kun en meter. Det er 97 cm. Man kan godt sidde sådan her. Men det bliver altså
Hvis man sidder sådan helt... Og der, man skal også have en pude ryggen og sådan, så det bliver altså, på sammenpresset i meter. Men hvor langt var den der? Det er jeg tænkt på, 1,07 meter. 1,07 meter. Der kan du altså ikke sidde, men mere så man kan sidde så lidt, lidt med benene der. Det står 1,10 meter, så det er derfor jeg kommer. Men hvis du skal sidde sådan helt med benene flat, det kan altså ikke blive, for så, er der så op på 1,40 meter, så er noget helt andet. Du skal have boksen med 1,40 meter lang, og så. Det er 1,40 meter lang, minus 1,37 meter, så er vi helt op på. Ja, så er vi helt op på 1,37 meter. Eller du skal sidde sådan her, vil du sidde allerbedst selvfølgelig med dine ben strækt ud, og så er vi så op på 1,30 meter, minus 3,27 meter. Ej, så skulle den være 1,35 meter, minus 3,32 meter, og så. Så men der skal også være plads til sko, og så som har sko på, er også på 20 cm. Så der er de der 1,40 meter, 1,40 meter minus 3 cm, så er der også plads, skal være plads til en pude i ryggen, og så. Eller en madras, sådan en tynd madras, man ikke bukker op i ryggen. Så, men det er jo så luksusversion, der er, man kan lægge, men det er jo så ikke en minimumsversion jo. Så så spørger man 1,10 meter. 1,10 meter. Og det er så 1,07 meter. Så er der 1,07 meter. Så mangler der altså, men der kan man selvfølgelig stikke, man kan stikke foden ud. Altså man, når boksen er lukket, kan man ikke sidde sådan her, men det er klart, man kan jo så klappe nu den klap der. Man kan, hvis det ikke er så koldt, det er jo, så kan man jo så som sidde med sådan en sko på, støvler på og sådan en termopildragt. Kan man jo også lige åbne, måske bare åbne den nederste del og stikke foden ud. Så, men det vil jeg så ikke anbefale, i hvert fald ikke hvis det er en by, så der kommer nogle vanvittige mennesker og sparker til ens ben, eller sætter ild til en sko, eller sådan nogle mærkelige ting, det skal man altså ikke gøre. Lægger sove med sin fødder, der stikker ud. Sådan en boks, så kommer der en fuld mand, der synes det er sjovt at sætte ild i dine støvler eller sådan noget. Eller står og tisse ud over dine sko og sådan noget. Så er der nogle unge mænd, der er fulde og sådan noget. Hvis du ligger og sover, så binder de din snørbånd sammen og sætter ild i dine sko og tisser på dine sko eller noget mærkeligt noget. Så sindssyge mennesker der. Så om 1,10 meter. Men det bliver så meget småt, det gør det. Men så kan man sidde mere. Det der med, at man skal sidde sådan en skrædderstilling, det duer altså. Så 1,07 meter, så sidder man sådan lidt, lidt aflangt skrædderstilling. Man kan sidde sådan lidt op sådan der, og man kan sådan komme lidt ud. Man kan også sidde sådan der. Man kan også sidde sådan der. Man kan sidde sådan her. Man kan sidde, så man kan skifte stilling sådan der. Og sådan her, og man kan sidde skrædderstilling, man sidder, man kan også sidde begge ben op. Hvis man skal sove, så hvis man skal ligge og sove sådan helt væk, koma væk, så kan man nok sidde bedst, så kommer man til at sidde sådan der op og sove. Så man kan komme til at sidde. Spørgsmålet er, det så 1,10 meter. 1,10 meter. Og så 70, 70 er ikke 70, 70 er jo så 2 cm fra, det er jo så 68, så er vi allerede deroppe, du kan godt se, så er vi allerede 68, det er altså sådan her. Så går benene på side, hvis man skal sidde sådan her, det er derfor jeg godt vil have, der er altså kæmpe forskel, om der, altså hvis den er 75 cm bred, minus 3, så den er 72 cm. Men det er den altså ikke indvendig mål.
Det er derfor, jeg har brug for de ekstra minutter og sats på, at den her skal bare være max. Den skal være max 72, max 75 cm bred boksen. Du er nødt til at bruge de der få centimeter der, det gør altså forskel. Fordi der er så forskel på 68 cm her, det gør, at min knæ vil gå op på hver side nu. Så 68, og min knæ vil gå på siden. Så faktisk, de vil sidde sådan lidt nærmest i spænd. Jeg vil ikke sådan kunne bevæge mig sådan så meget. Nu er jeg så også stor. Så er der 72, og så er der så lige pludselig. Så det skal være... Som det er, det er så nogle andre indre mål. Skal være så bred som muligt, samtidig kan komme igen. Hvor højt skal den så være? Så spørgsmål, hvor højt skal den være? Hvor man kan holde ud og sidde. Det skal faktisk bare være en meter høj. En meter høj minus 3. Så faktisk godt en meter høj, faktisk nok til at sidde. Ja, en meter høj, hvis nu var 98. Så skal jeg så lige trække en centimeter. Til plader og bolde og sådan noget. Altså 98 cm. Det er ikke sådan så meget. Det er nok, man kan godt sidde op med, jeg har en pude i bagdelen. Og 98 cm skubber mit hoved altså ikke på, men tæt på, så er det altså ikke mere end 2 cm eller sådan. Så man kan godt sidde, hvis det er meter høj, 98 cm inden, man kan godt lige sidde, men der er altså ikke rigtig noget, man kan ikke gøre sådan. Hvis man lige skal strække sig og sådan noget. Så. Og det kunne man nok godt lige, man kan godt sidde, så lige 98. Men det er så minimum 98, så det er så nok mere noget nærmere med 1,10 meter. 1,10 meter gange 1,10 meter lang og 1,10 meter højt, så er der sådan en lille ekstra plads også i højden, så man lige kan klø sig i håret og sådan. Altså så man lige skal lige gøre han jakke og sådan noget, lige sådan et eller andet. Det er også meget rart, at man ikke har noget, man ved, man har noget lige 2 cm over hovedet. Så det er nok 1,10 meter, 1,10 meter lang og 1,10 meter høj, og så max 75 cm bred. Så men det er jo så ikke, det er jo så udvendig mål, det er jo ikke indvendig mål. Og så er der så bare det, som der nogle gange er. Indvendig mål er jo så bare, der er en gang, så skal man så regne ud. Hvor langt det skal være, fordi der skal være 3 cm på hver side til beslag, og nej, der skal være 15 mm på hver side, altså hvis det er max 75, så er det så max, 72 cm på rammen, og skal være, men altså længden og højden er ikke så, det er så kun bredden, der er kritisk. Så, men jeg har kigget på det mange gange jo, så. Så det er så derfor, jeg kommer frem til 1,20 meter gange 1,20 meter gange det der, men det er jo så ikke